Det er jo en fremragende dag, det må vi erkende. Det er fremragende, men til City endelig ser ud til at ramme det ultimative bund. Nu skal man jo ikke glæde sig for tidligt, jo, fordi at, som det er i den her verden, når der er mennesker involveret i lækkerheden, ja, men så kan man aldrig vide, hvad der sker. Og det er for tidligt at glæde sig, det er klart, det er for tidligt at glæde sig til at sige, nej, men City, de ryger ud, og alt er lort, og så videre. Altså, vi må jo erkende, at chancen for at sige, at der ikke sker noget, at de bare fortsætter, som det plejer, den er også til stede. Nu er der gået nogle timer siden, vi lavede første video, og så tænker jeg, at det er på sin plads med en follow-up video. Det tænker jeg på sin plads. Og jeg har lige læst lidt, og så videre, og så videre. Ikke? Og City har snydt i 14 år, det tænker jeg, videoen skal hedde. City har snydt i 14 år, ikke? Det vil sige, fra 2009 til 2018, det årstal, som, det de år, som rapporten den bygger på, at City har snydt i de år, ikke? Det er 9 år, ikke? Fra 2009 til 2018. Og så, grund til, at vi siger 14 år, det er fordi, at det er 9 år fra 2009 til 2018, og så fra 2018 til 23, som vi er i nu, 5 år, hvor de ikke har samarbejdet med Premier League, hvor de har ligesom sagt, I har fået alt det, I skal have, ikke? Og det vigtige ved det her, det er jo, at selvom City ikke bliver dømt, så er det bare lækkert, at man ligesom kan stille spørgsmålstegn med nogle af dem, som City måske vil signe i fremtiden, ligesom tænker en ekstra gang over, er det her virkelig noget, vi skal involvere os i, ikke? Du ved, ikke? Skal vi virkelig tage til Man City, eller skal vi tage til en anden klub? Skal vi ret tage til Tottenham i stedet for eksempel, eller et eller andet, du ved, ikke? Det er i hvert fald lækkert, og ligesom, jeg synes også, det er ligesom, vi kan mærke, ligesom her på kanalen, bare for at tage den her lille kanal, lille hyggekanal, som eksempel, jeg synes, at der kan vi ligesom også godt mærke, at det, vi har fornuftige folk for det meste nede i kommentarerne, folk, der forstår, hvor ulækkert det her City-hed er. Der er selvfølgelig nogle City-fans, som er helt væk. Det er der, men jeg synes ligesom også, at vi kan ligesom fornemme, at i hvert fald bare her, i den her lille kanal, vi har, at det er fornuftige folk. Folk forstår godt, hvorfor at det er skidt for menneskeheden, det her med City, ikke? Så ja, i 14 år, jeg har en kæmpe sten i chok her. I 14 år har Manchester City snydt. 14 år, mine damer og herrer. Ikke? Og de blev jo, Manchester City. De blev jo dømt. Jeg har en kæmpe sten i sokken her, ikke? Sorry. De blev jo dømt til at spille. De blev udelukket fra Champions League i 2 år. Nej, jeg skal lige have sokken af, hvad? Okay, jeg skal lige have sokken af. Det går lige, ikke? Det kan man ikke se alligevel, hvad? Altså, 2 sekunder her, ikke? De blev jo dømt i Champions League til, sådan der. Læg med det ord. De blev jo dømt til at spille 2 år uden Champions League og så videre og så videre. Det blev de jo, man skal sige det. Jeg har lige været bad, så det er godt, ikke? De blev jo dømt 2 år straf for Champions League og så videre og så videre. Men så blev den selvfølgelig overruled, du ved ikke, fordi der var penge på bordet og så videre. Og man skal sige det lige nu. Jamen, de fortsætter jo bare, som de plejer jo. Man kan sige, det siger jo ikke bare, jamen, den er god nok, vi har været nederen, du ved. Den er god nok, hvor vi har fucket op, du ved. Det siger de jo ikke jo, men altså, mine damer her, det er altså Premier League nu, 100 gange har de, er bare det, de har registreret, de blev charged med 100 forseelser. 100 forseelser i at bryde financial fair play reglerne. 100 gange. Og hvis Premier League anklager nogen for det, så er det jo ikke fordi, at jamen, så er det ikke sket. Det kan jo ikke være en fejl jo. Det er jo første gang i Premier Leagues historie, at der sker noget så voldsomt her. Det er jo første gang nogensinde i Premier Leagues historie, at sådan noget her, det sker jo. Ikke? Så det er en stor dag, det er en positiv dag, men det er langt fra sikkert, at City rykker ned og så videre. Men jeg synes, at selv hvis City fortsætter, som de plejer, fortsætter med at vinde, fortsætter med at køre spillere og så videre, så synes jeg, at det bidrager til i hvert fald forståelsen for dem, der ikke er inde i stoffet, at hey, det er ikke kun Rake her, der siger, at City er nederen. Det er også Premier League, der siger, at City er nederen.
Det er den liga, de spiller i, som også siger, hey, den her, den er gal. Hvis Premier League sigter Manchester City uden at ramme den med den størst mulige hammer, og der snakker vi altså, at klubben ikke eksisterer mere. Vi snakker ikke om at trække nogle point, vi trækker ikke om at få en bøde. Vi snakker om, at klubben bliver nedrykket til den laveste række, og de ejere, der er nu, de ryger ud af landet, ligesom Abramovich, han røg ud med her for nylig på grund af krigen i i Ukraine. Grunden til, at Abramovich røg ud, det var fordi, det var Putins penge. Vi kan ikke have Putins håndlanger, der sidder og styrer Chelsea i sådan en krigstid her. Vel, det kan du jo ikke have, vel? Så, men i hvert fald, selv hvis I ikke bliver dømt, hvilket, altså, man må gå fra, det måske ikke, altså, at det i hvert fald spreder ordet om, hvad er Manchester City? Hvad er det for en klub? At det er ulækkerhed på ulækkerhed. Det er financial doping. Det er det jo. Det her, det er det samme som når Armstrong og gutterne i cykling, de doper sig på fuld klinge. Det her, det er præcis det samme. Hvis ikke værre. Så ja, City vil selvfølgelig prøve at skyde det hele ned, og sådan er det jo, når Peter Madsen, han connecter i en ubåd, så vil han, siger han jo også i retten, jeg har slet ikke været, jeg har slet ikke en ubåd, jeg har aldrig været ude at sejle før, jeg har aldrig været i Danmark før, du ved, sådan er det jo altid, så det skal man ikke, det skal man tage sig seriøst, men hvis Premier League, en ting er, at de der kasser og så videre, en anden ting er, at de der UEFA, så hver dag, der kører vi UEFA-stilen, vi har jo set jo, i Katar, der har vi jo set Katar hedder den, ikke, du ved, de connecter Katar og så videre. Så man kan ikke rigtig tage seriøst, når UEFA, FIFA, hvem det var, der står for det der lort, ikke, at de ikke fik deres karakter i livet, det kan man ikke tage så seriøst, fordi det er, de elsker jo Katar og oliepenge og emiraterne, så det er det samme, ikke? Så det kan man ikke tage så seriøst, men hvis Premier League, de sigter City, det har taget 4 år med den her rapport, og det er i 14 år, i alle årene, siger de, har været ude at støde. Det er alle årene. Det er lige fra starten jo, du ved, man siger de. Lige fra starten, at hvis Premier League ikke sigter City, eller hvis Premier League ikke får City dømt for pis og lort, så er Premier League jo til grin jo. Så City, altså for mig at se, efter det her, så kan City ikke fortsætte Premier League nogensinde igen under de her ejere. Så kan vi se City med nogle random gedeejere om 10 år, eller 20 år, eller andet. City kan ikke fortsætte for hele klubben. Du kan ikke gå tilbage til der, hvor City de var før. Det kan du ikke gå tilbage til. City skal fjernes fra engelsk fodbold. Måske for altid. Altså, du ved, det er det niveau, vi er på. De spillere, der er i klubben City, jamen, de skal i fængsel for at have støttet op omkring det her... det her foretagende, Guardiola skal i fængsel, ejerne de skal i fængsel på livstid i England. Altså det vi snakker om. Vi snakker om så meget ulækkerhed, så voldsom økonomisk kriminalitet i City, for milliarder, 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 milliarder. En ting er, at man er ulækker, og man tjener penge til sig selv, med alle de fans og alle de klubber i Premier League, Championship og længere nede, som det har påvirket, det har sat hele effekten i gang, hele dominoeffekten. Altså, det er simpelthen fuldstændig vanvittigt, ikke? Og når vi snakker om det, så tænker man på en Aguero og så videre, ikke? Og det Depony og sådan nogle typer der. Jeg har altid sagt, at de har ødelagt deres karriere, de har været i City. Du ved, City det er klubben, som jeg kan ikke tage klubben seriøst. Det er for mig ikke en klub. Du ved, ligesom når City vil med at skabe, nå, okay, det var City, der var med at skabe igen. Jeg kan ikke tage det seriøst. Jeg bliver ikke sur, når City er med at skabe for mig. Det er bare ligegyldigt, hvis City er med at skabe. Det betyder ikke noget. Det svarer til, at du møder en eller anden hacker. Lad os sige, du spiller Counter-Strike eller andet. Så møder du en eller anden wallhack, eller så møder du en eller anden aim. Så møder du et eller andet fucking på fuld speed, du ved. Et eller andet helt væk. Så møder du sådan noget. Ikke? Og det jeg kan ikke tage seriøst. Jeg kan ikke blive sur over, når City vinder. Jeg kan ikke blive sur over det, fordi det er bare så ulækkert, at du går for ingenting. Du ved, du går for ingenting og støder. Og her for nylig, så der var der sådan en rapport, jeg kunne spørge, hvor det var år siden, hvor City var den klub, som genererede flest penge, du ved,
De genererede flere penge i United, Barca, Real og så videre, så videre. Du ved, ikke? Og det kan man og det kan man jo ligesom så sammenligne med det her VM i Qatar, hvor de også lavede fake tilskuertal og så videre og så videre, ikke? Det kan man ligesom, det samme oliestil, du ved, ikke? De har nogle helt andre agendaer. Det er også meget fedt, når du er i en altså, når du er et oliesvin, så er det også meget fedt at bare kunne købe sig til en masse Premier League-titler. Man har jo egentlig penge, hvad kan man så? Så kan man købe sig til nogle Premier League-titler, eventuelt prøv at man købe sig til Champions League-titler, du ved, ikke? Og så videre, og så videre. Altså, det er jo et psykopatisk regime, som Manchester City er. Så derfor så, jamen, altså, alle spillere, som har spillet i City, og så videre, det er jo virkelig, virkelig, at det er bunden af bunden af bunden. Men det er klart, at spillerne tager det til, fordi at pengene er rigtig, rigtig store. Derfor tager spillerne der til. Spillerne er jo ligeglade. Guardiola er jo ligeglade. Han vil bare gerne have pengene. Du ved. Ikke? Og når de bliver anklaget af det her, af Premier League, jamen, altså, Guardiola, han bør også sige, vil du være, tak for kaffe, ja, der er stadig noget lækkerhed, som Guardiola kan træne, noget landshold, og du ved, han kunne også være, han kunne tage til Italien og prøve, så man kunne vinde Champions League med italiensk hold. Der er nogle muligheder, han kunne træne, han kan jo træne noget ind, han kan jo træne noget i Milan. Nu ser jo ikke så godt ud lige nu, men der vil være rent, der vil være mulighed for noget, du ved, ikke? Masser for Pep, det er han nok ikke til Spanien og træne noget andet, du ved. Vel, altså, der vil være rig mulighed for lækkerhed der, men altså, Pep han er også rigtig, rigtig klam, du ved. Alle de der oliemisser er klamme, ikke? Og jeg håber, at de her spillere her, de bliver virkelig ramt. Haaland og De Bruyne og alle de der ulækre City-spillere. Og det er ulækkert, og man har jo godt vidst det jo. Man har jo godt vidst, hvor ulækkert det er. Så de skal også straffes, de spillere der. De skal miste alle deres penge osv. osv. Og City skal slettes fra Premier Leagues historie. De skal fjernes fra historien. Alle mål af Aguero skal fjernes. Alle mål af De Bruyne, Holland, whatever, you name it, al sidighed skal fjernes. Siden 2008, det er før, altså før City blev købt af oligheden, det skal selvfølgelig stadig stå, det, så City skal stadig beholde deres to titler, som de havde back in the day, dem skal de beholde jo, men resten skal fjernes fra historiebøgerne. Og der skal ikke komme nogen, altså det er det der med, hvad så er det, så er det så, er der så tre titler til United, tre til Liverpool? Nej, der skal ikke være nogen titler til nogen, der skal det bare være, det skal bare fjernes fuldstændig, og så er der så ikke nogen, så er der så ikke nogen klubber, der har vundet Premier League de år, ligesom for eksempel under 2. verdenskrig, så videre, jamen, så vil Premier League bare ikke vundet det år, for du kan ikke give titlerne, så videre, det bliver noget værre jokser, alle mulige kampe og så videre. Hvad så er det, så nogle hold, der ikke kan rykke ned og så videre. Så det, jeg tror ikke på, at de vil gå tilbage til at støde, vel? Og så jeg lige en klog mand, som snakkede om, hvordan det kommer til at foregå med City. Det kommer til at foregå bag lukkede døre. Man kommer ikke til at vide noget som helst. Det gør man ikke, at City vil selvfølgelig prøve med bedste advokater i landet og støde og så videre. Så får man først at vide, når der står offentligt på Premier Leagues hjemmeside. Og så snakker vi om, at de kan ikke appeare, at City kan ikke appeal decision, det kan de ikke, hvis de bliver straffet bestemt til at rykke ned eller et eller andet, ikke? Det kan de ikke, men de kunne godt appeal en gang inden for den samme kort, inden for den samme ret. Der kunne de godt appeal den, men de kunne ikke appeal den final, du ved. De kan ikke appeal den til en anden instans. De kan godt appeal den inden for det samme lille hyggehed. Men altså, hvis Det kunne de godt, ikke? Og så får man først at vide, når det er færdigt, og det ved man jo aldrig, hvornår det er. Men det skaber jo noget opmærksomhed. Så jeg har jo siddet her, hvis man har set den her, så ved man, hvor meget jeg fokuserer på City, hvor ulækker City er, Chelsea, PSG. Det skaber jo noget opmærksomhed til normie fodboldfansene, som ikke er inde i stoffet. Det fortæller jo dem, at City, det er det klammeste, det klammeste, det klammeste. Det er aldrig noget hold for Premier League, der er blevet anklaget, af ligaen. Det er ligaen, den egen liga, de er i. Og der var også, jeg læste en anden mulig kloge hoveder, som sidder og siger, at de troede ikke, at Premier League havde, altså Premier League turde at gå efter nogen, som har vundet Premier League her 6 gange inden for de sidste år, at det ville være skidt for Premier League, ligesom dårligt for image og så videre. Der er jo, City bringer jo mange penge til bordet, der er store penge, du ved, ikke? Men det er så vigtigt, det her, at jeg tror, jeg kan næsten ikke tro, at det vi vågner op til den her dag, det er sådan uvirkeligt, det er ligesom en drøm, du ved, er vi virkelig kommet hertil? Har de virkelig taget sammen det, jeg har sagt i fucking 1000 år? Gør de endelig?
det bliver spændende at, at følge med. Og, og selvom, som jeg sagde før, selvom hvis det ender med, selvom hvis det ender med, at City ikke bliver dømt eller noget som helst, selvom det ender med, at City, whatever, du ved, de bliver ikke dømt, de kører videre på lækkerheden, så skaber det i hvert fald en eller anden form for tvivl for de fremtidige investeringer, fremtidige træner, spillere, underspillere måske. Skal vi tage herhen? Er det virkelig det rigtige sted? Det er jo, det lyder jo ikke særlig rart, når hele verden siger, at det her, det er lort. Vel, det lyder jo ikke rart. Og så på den korte bane her, der kommer ikke til at ske noget lige nu jo, for det her, der skal lige køre i retten og så videre og så videre, ikke? Men hvordan kommer det til at påvirke City resten af sæsonen, når de skal spille Premier League, Champions League og så videre? Hvordan kommer det til at gå for spillerne? Er spillerne allerede på vej væk? Er der nogen spillere, der er på vej væk? Du ved, hvilke spillere er på vej væk, og hvilke spillere er på vej tilbage. Du kan forestille en Cancelo, som allerede er oppe og skændes med Pep. Der kan man jo godt ligesom måske allerede nu slå fast, at Cancelo kommer nok ikke tilbage. Det er ikke sådan til sommer. Hey, kunne jeg tilbage? Nå, hvordan går man den retssag? Jeg ved, vi bliver vi rykket ned i? Bliver vi rykket ned? Bliver klubben opløst? Hvad kommer der til at ske? Du ved, det kan også godt være, at Holland begynder allerede nu at kigge på en vej ud af med Alvarez og så videre, så videre. Ikke? Laporte og så videre. Skal vi virkelig være her? Du ved, ikke? Det håber jeg selvfølgelig også, at City vil fortsætte med at køre de dårlige resultater i Premier League og Champions League og så videre. Det bliver meget spændende at se, hvordan kommer modstandernes fans til at reagere på, at det her møghold kan få lov til at fortsætte i ligaen, ikke? For mig at se, at der er det slet ikke en retssag, for mig at se, jamen der er det bare, du fangsten rykker bare City til den lavest mulige liga, og så må de tage den derfra. De må fjerne alle ungdomsspillere, som de har hentet til klubben, selvfølgelig også ulovligt. Alt i City er ulovligt siden 2008, når det var, ikke? Alt det har været ulovligt i City. De har betalt, sponsoratet har været direkte fra ejerne, fra oliesheikerne, som vi læste tidligere, at de sponsorater har de fået direkte herfra, så har de så sagt det fra nogle andre, så det er en indtægt, de har, men det er så bare penge, de selv har pumpet ind, ikke? Og så den tidligere træner, og det er jo, så, det er jo kun det, vi ved, og så er der også alt det andet. Mancini, han fik en løn, som de oplyste, men så fik han en dobbelt løn fra en hemmelig account i Abu Dhabi, Abu Dhabi-heden her, hvor lønnen så var dobbelt, men det registrerede de så ikke, så der var mindre udgifter, og så videre, så der er uendelig mange ting, man kan gøre det. Der er uendelig mange ting, så hvis Premier League ikke smider City ud, jeg bliver ikke sur, jeg bliver ikke trigger, for mig, City har været en død klub siden dag 1 for mig, jeg kan ikke tage den sammen, det er et psykopatisk diktatur, men til City ikke andet. Så jeg bliver ikke trigger, hvis City går ud, men de i hvert fald ligger, at man ligesom får spredt ord, fordi hvad så vi siger, Premier League har challenget med 100 ting. Prøv at tænke på, hvis Premier League, de bare går ud på den og siger, men så gør vi ikke det alligevel. Vi tog fejl, mine damer og herrer, en 4-årig rapport, du ved, det tager man altså ikke fejl på. Det gør man altså ikke. Det er 14 år, de har fucket op i City. Og de har ødelagt ligaen med deres, med deres ubehagelighed. Det har de gjort, ikke? Forestil dig en Premier League uden City, det kunne være fuldstændig fantastisk. Og til alle dem, der er City-fans, tillykke, hvis City ryger ud af Premier League, og de aldrig kommer tilbage. Det er den bedste gave, du kan få. Nu kan du endelig se fodbold igen. Så kan du måske prøve, om du kan holde med Aston Villa eller Arsenal eller et eller andet. Du ved ikke, whatever, who cares. Det kan de gøre, som de vil. Men hvis en ting er, at UEFA og så videre charter ved City, men hvis Premier League, hvis de ikke får lukket den her med City, Så det stinker for sindssygt. Så derfor så ser det meget godt ud. Det ser meget hyggeligt ud. Gør det ikke det? Det smager meget godt, det her. Gør det ikke det? Det vil jeg sige. Der sker der noget her? Det ved jeg faktisk ikke, om der gør. Jeg tror ikke, det sker så meget, fordi du ved, der sker jo ikke så meget, vel? Something went wrong. Shit, man går i internet lige nu. Så det er jo ikke så godt, vel? Jeg synes ikke rigtigt, der sker ikke rigtig så meget. Vi kan godt lige tage et lille kig på, om det sker. Hvad står det herunder, hvis man søger på City, ikke? Ja, så det står der bare noget af det, der kan ske. Relegation for Premier League, fjerne point, ikke? Og store bøder og så videre, ikke? Og her står lidt om, hvem der kan vinde titlerne, Liverpool og så videre. Men det er jeg ligeglad med, ikke? Det betyder ikke noget for mig, vel? Men altså,
man må sige, at man må sige, at altså hvis City, de ikke ryger ud, hvis City ikke ryger ud, så er det pinligt, ikke? Det er meget, meget pinligt, hvis de ikke ryger ud, når det er altså Premier League, der charger, mine damer og herrer. Det er deres egen liga. Altså, de skal simpelthen ryge ud. Man kan jo godt forestille sig en verden, hvor at vorene støder, du ved, ikke? Altså, man kan jo godt, du ved. Man kan det, altså, man, det, prøv at se her, det her er det gamle City. Det her det er det gamle City. Prøv at se her, prøv at se datoen her. Prøv at se her. 11. maj 2008, hvor man taber 8-1 til Middlesbrough. Det er jo det rigtige Manchester City. Det var så året før, de fik penge, tror jeg det var, ikke? Året før, eller et par år før, de fik penge. Det er det rigtige Manchester City jo, ikke? Det er det jo. Breaking news, Pep leaves Manchester City. Ja, det er ikke endnu, men men ja, altså det altså. Det ville være det første. Altså, det ville være lækkert, hvis han gjorde det, Pep, hvis han sagde, ved du hvad, det her, det kan jeg ikke mere. Det her, det kan jeg ikke. Det kan han ikke mere, Pep, vel? Så ja, de skal bare ud. Og den her video, den kan man godt gå ind og se med ham her. Han er fucking lækker med ham her, ikke? At de kan gøre... De kan gøre, hvad fuck de vil. Du ved, nu var der står der her, hvad de kan gøre her, du ved, ikke? Nu står der her, hvad de kan gøre. Men læs den sidste. Make such other order as it thinks fit. Det er den aller sidste her. De kan gøre lige, og det betyder det hernede, at de kan gøre lige, hvad fuck de vil. De kan straffe den på den måde, de vil. Og den eneste straf, som er den rigtige, det er jo, at klubben, den eksisterer ikke mere, vel? Det klubben skal ikke eksistere, vel? Det skal jo sige, at de skal ikke have lov til at sejle nogen spillere nogensinde igen. Klubben skal stoppe med at eksistere. De skal i fængsel alle de kriminelle møgsvin, der har noget med City at gøre, ikke? Det skal de. Og så er Chelsea jo næste gang, jo, ikke? Chelsea skal jo også, du ved, ikke? Chelsea skal også ryge, du ved, ikke? Men nu starter vi lige med City. Nu starter vi lige med City, og så må vi tage de andre bagefter, ikke? Så må vi tage de andre bagefter, ikke? Og så det er den der, ikke? Med de sagde ranking revenue, hvor deres eget, hvor de har sagt City i toppen her. Det er ingen chancer for, at det er rigtigt, vel? Så ja. Det er spændende, det her. Det er meget, meget spændende. Det er meget, meget spændende. Det må vi sige. Det er meget, meget spændende. Og jeg synes, det man gør lige nu, det som jeg synes vil give mest fornuftig mening, det vil være, at hvis du siger City nu, du giver dem minus 100 point lige nu. Minus 100 point lige nu til City, så de er sikre på at slutte sidst i ligaen, for du kan ikke bare... Jeg ved ikke, om du kan smide dem ud af ligaen lige nu. Det ved jeg ikke, om du kan. Jeg ved ikke, om du kan smide dem ud af ligaen lige nu. Det vil skabe en lidt mærkelig dynamik, hvis du gjorde det. Men altså, du kan give dem minus 100 point, så de har minus 65 point hernede. Så kan de ligge hernede, du ved. Sådan så resten af kampene, for at sige, de er lige meget i løbet af sæsonen, men spillerne skal stadig spille, fordi de skal stadig holde sin anden form, når de skal videre til næste. Det vil jeg sige, at minus 100 point nu til City, det vil ikke være for meget. Vel, det vil ikke være for meget. Så må man få title race her med resten af United, Newcastle eller eventuelt Tottenham, hvem der ellers er der, du ved, ikke? Så må man gøre det. Men jeg synes også, hvis vi lige tænker over det, så hvis vi skal sammenligne City med Chelsea og Newcastle, så Chelsea dengang de fik penge og så videre, altså Chelsea var trods alt lidt højere op, og City var nede i bunden. Chelsea var engang med op på en 5. plads, 6. plads, og så videre Chelsea. Og det gik ikke lige så hurtigt for Chelsea, med at, ligesom, at støde, du ved, så står og mener. Altså, de vandt hurtigt Chelsea, men det var ikke fordi deres hold var dårligt dengang, at det var bare ved at tog over Chelsea. Det var det ikke, og Chelsea havde også kunnet noget før i tiden. Det har haft nogle fine spillere,
haft noget rølle, der har haft noget sole, noget virali og alt muligt, som jeg ikke har styr på. Det, de har haft nogle sjove spillere back in the day, Chelsea også, det havde de ikke, 100%. Så det føltes ikke lige så ulækkert, da City kom, du ved, der var det fire spillere i hver transfervindue, ikke? Der er billeder med, jeg har Touré og Aguero og alle mulige, der bare bliver købt, køb dem, ikke? Det er ligesom gået for hurtigt, og Newcastle her, selvom Newcastle ligger oppe i toppen, så det føles mere sådan, det smager lidt bedre med Newcastle. De har købt Isak og så videre, det var dyrt, jo, men ellers er de ikke sådan gået rigtig træt, så har de købt Botman og sådan noget, du ved. Det sådan, føler man, det er lidt nogle normale indkøb med Newcastle. De ligesom også ændrer mentaliteten i Newcastle. Så selvom Chelsea er ulækker, selvom Chelsea er ulækker, og selvom Newcastle er ulækker, så er det ikke lige så ulækker som den måde City har gjort det på. Vil jeg sige, altså, ja, det er ulækker Newcastle og videre, men når man kigger på Newcastle, når du kigger på det hold, de har, de navne, de har Newcastle, lad os lige se på det. Du ved ikke, lad os lige se på det hold, de har. Så har de købt Pope, du ved, i målmand. Ja, okay, stille og ro. Så har de Trippier, som de fik hjem fra Atletico Madrid. Det er jo ikke så voldsomt. Og de her havde de i forvejen, Maxime og Milan og Wilson havde de i forvejen, Joel og så videre. Alle det, de havde de i forvejen. Så de købte Botman, har de købt, ikke? Og så har de hernede på skade. Lidt hernede i skade. Isak er de skade. Så har han jo Gullimadas, men ham havde de vist også før, det han var heller ikke, han er ikke et stort navn jo. Så har de købt Anthony Gordon her for Everton. Altså, de har ikke sådan været rigtig ud og købe de store navne. Det er ligesom, at hele holdet har rejst sig, hele klubben har rejst sig. Så Newcastle er et hold, du kan have mere respekt for. Du har også i baghovedet, at de er verdens rigeste klub, så det føles selvfølgelig ulækkert. Men det er sådan, de har ikke bare været ude, og så har de bare købt tre store spillere, og så har de købt tre store spillere, du ved. Det har de ikke købt jo, altså City var bare ude at købe lækkerhed, indtil de har fyldt klubben op med 25 lækre spillere, bup, og så ud med alle de gamle, ikke? Og så har de fyldt klubben op med 25 lækre spillere, bup, og så er de færdig med dem, og så bare fortsætte hele tiden, du ved, ikke? Det var det, som City gjorde jo, ikke? Og det synes jeg ikke, at Newcastle har gjort. Det synes jeg ikke, vel? Og jeg synes heller ikke, Chelsea gjorde dengang lige så meget, som City gjorde det, vel? Så, ja. Det føles bedre. Så ja, lad os se, hvad der sker. Men spændende at se, hvordan det kommer til at påvirke de næste kampe for City. Ikke? Hvad med spillerne begynder? Altså, kan spillerne holde fokus på det, de handler om? Det er altså alle steder nu. Nu er det alle, der ved det. Altså, de fleste vidste jo godt det her. Jo, det ved. Men ligesom mig, så jeg har accepteret, at det var sådan, City var. Jeg accepterer, at mine damer og herrer, det her, det var sådan, at livet var. Jamen, vi skal leve med City, og så må vi bare håbe, at de klarer sig dårligt. Det er jo også mennesker, vi har mere at gøre. Så der er jo en chance for at City, at vi kunne gå ned, ligesom de går ned nu. Ikke? Du ved. Men det første, vi skal se, det er, at vi skal jo se Guardiola forlade skuden. Der er mange spillere, der er ligesom i klubben på grund af Guardiola. Ikke? Silva er der på grund af Guardiola. Rodri og så videre, ikke? Grealish, Holder, Alvarez, Maras, de er der på grund af Guardiola, ikke De Bruyne, Gündogan og så videre. Der er mange af dem, der er i klubben kun på grund af, at de kan træne under Guardiola. Ikke? Hvis Guardiola han stopper, du ved, så begynder Kroghuset at falde fuldstændig sammen for City. Så ja, det kan godt være, at der ikke sker noget med City. Det kan godt være, at de får lov til at fortsætte. Ja, det kan godt være. Men som nu ved, nu er der i hvert fald flere, der ved det, og det synes jeg er vigtigt, at der er flere derude, som er blevet gjort opmærksom på, hvad er det her? Hvad er det, Drake her har sagt? Nu kan jeg bare snakke her fra min egen kanal, at hvad er det, jeg har sagt fucking i 100 år? At hvad er det for noget, man skal sige, de er? Nu kommer Premier League ud og siger det samme, som jeg har sagt. Det er jo ret lækkert. Det bekræfter jo også, ikke? Jeg vil godt, hvad jeg snakker om, men så, ligesom, så kan det bekræfte, ja, okay, det som Drake har sagt de sidste 3 år, det er rigtigt. Det er rigtigt, hvad han har sagt. Det er ikke bare noget fis, jeg har fundet på, ligesom tidsplader for at se, men det er det jo ikke. Vi skal se, hvad der sker med Manchester City. Det bliver spændende, men jeg synes, træk 100 point lige nu. Træk 100 point frem lige nu. Sørg for, at de bliver sidst. Og så finde ud af, hvad de så ellers gør senere. Du ved. Så kan man finde ud af, hvad gør man så senere. Du ved ikke. Men jeg synes ikke, at det burde gå i
i hvad hedder det? Jeg synes ikke, at det burde være i hvad hedder det? Det burde være en ret sag, vel? Prøv at se her. Så poster de billeder her, ikke? Preparing for Villa til træning, ikke? City i Norge om en revival. Ja, det er godt, det er godt. Klopp statement her fra City. Ikke? Og prøv at se her, hvad der står heroppe. Prøv at se her. Ikke? This is our city. 8 gange men's champions. Men's league champions. Ja. Og det er så 6 af dem, som er her for 6 nye titler, som de har fået. Og så 2 back in the day. For at sige det. Husk nu at sige, at de har aldrig været med i Champions League, før de fik pengene her. Du ved, hvad? Så ja, det er grineren. Lad os lige, hvad står der? Hvad står der omkring Guardiola her? Står der noget, ikke? Breaking Premier League rules, ja. Ja, men altså, at også det der med, at jamen, Pep skal kun forlade klubben, hvis Pep skal kun forlade klubben, hvis de bliver fundet skyldige. Det går jo heller ikke. Det er, altså, det er Premier League, der sigter dem. Ej, det går ikke, vel? Så ja. De skal, det, altså, det som man siger hernede, ikke? Med Pep her, som man siger, ikke? Vi kan lige tage den ind, vi tog den havde den også tidligere, ikke? Her, som man siger her, ikke? When they are accused of something, altså Manchester City's ejer, ikke? When they're accused of something, I ask them, tell me about that. They explain, and I believe them. I said to them, if you lie to me, the day after I'm not here, I'll be out, and I'll not be your friend anymore. Nu har UEFA været ude og anklage dem, du ved, og så blev de så, vandt de så i retten, så vandt de så. De tabte i byretten, og så vandt de så i landsretten, du ved, ikke? Det gjorde de så. Det fik de så, et bedre resultat, ikke? Men nu er det altså Premier League. Nu er det ligegen derude at sige, den klub, så hvor du træner, at det er altså 100 overtrædelser. Jeg ved godt, Pep han er glad for oliepenge. Men altså, er der et menneske der sted? Er der et menneske inde i den der krop der? Er der et menneske inde i den der, inden den der skallepande der? Er der et menneske, som gider, vil han fortsætte i det her lort? Vil han fortsætte i det her lort? Fordi hvad så, hvis Pep han fortsætter, og de bliver fucking rykket ned og så videre, jamen så skal han alligevel ud, Pep. Og selvom det kommer til at ske noget her, så bliver det rigtig spændende at se med spillere, og for nogle spillere har de, og for nogle spillere skal væk, hvornår og hvorfor kommer de til at signe, hvilke spillere kommer de til at signe her. Det er så pissehammerende farligt nu at signe for Manchester City. Når alle kan læse her, og alle de fodboldmænd, alle der spiller fodbold på højeste niveau, de ved det her, de læser det her, og deres agenter og så videre, de der datter, du derude og siger, det her, det skal vi altså holde os fra, det her, det er altså ikke vejen frem, du ved, ja, det her skameri her, det her ulækkerhed, det skal vi altså holde os fra, fordi prøv at overveje at være spiller i klubben, når hele korthuset, det rammer. Det vil jeg altså sige, at hvis Premier League sigter dem, og de så ikke bliver dømt, så er det til grin af Premier League. Det er jo til grin for Premier League, altså, at hvis de ikke gør det. Det er jo pinligt jo, hvis Premier League, altså, det kan jo ikke lade sig gøre, vel? Med Premier League, ikke? Det er jo helt væk, ikke? PremierLeague.com, men skal vi se, hvad Premier League siger på hjemmesiden? Jeg kan jo få det lækker lige nu. Den kører ikke rigtigt. Det er ikke lækker for sindssygt. Det er ikke for babbe. Mit internet lige nu er ikke så varmt. Ja, står den der? Det er ikke, hvad der sker. Altså. Yeah. Lad os se. Lad os se, om den kommer frem. Ikke, ja, nu står den her. Premier League hjemmeside her. Det står ikke rigtigt noget med City. Det gør det ikke rigtigt. Nej. Det gør der ikke rigtigt. Der står ikke rigtigt noget omkring City. Det står ikke rigtigt. Burde det ikke stå der egentlig? Men det kan så være, det kun er fra, hvad der sker i ligaen, at der så ikke står noget med de negative, at der så ikke står noget med det. Hvad skal vi skrive her? Premier
League. Har de en Twitter-konto? De har de vel, ikke? The Premier League. Skal vi se den? Shit, man. Femmer. Den har 8. Shit, de har mange forældre Premier League på der. Bum. Nå, hvad står det? Ja, det er ikke sikkert, det står herinde. Premier League, vel? Spurs Legend, ja. Leeds, Saga and Misekat. Things are looking up in Nottingham, ja. Al Kane's mål. Der står ikke noget om det herinde. Det gør der faktisk ikke. Det gør der ikke. Men det er faktisk fordi de prøver at holde det positivt og så videre. Ikke? De prøver at holde det positivt. Men altså, mine damer og herrer, kan vi godt stoppe videoen her. Vi må bare erkende, at det her, det er lækkert. Og selvom City ikke bliver dømt, så må vi formode, at det her, det skal stoppe. Det er ligesom, at folk fatter ligesom, hvad det er ligesom, hvad det er det her, ikke? Hvad er det her for noget, ikke, mine damer og herrer? Hvad er der sker her med City, ikke? Hvad sker der med City? Skal vi lige søge på den igen, ikke? Skal vi se latest, men hvad skal den læse med City, ikke? Vi er the league's and win the league. Men altså City fans, det er forfærdeligt, ikke? City fans, det er helt sygt, ikke? Det er bare en ulækre missekatter, ikke? Ja. De skal bare fjernes, ikke? De skal bare fjernes, siger de. Jeg ved ikke, hvor de står på alle mulige andre sprog her, ikke? De skal bare fjernes, ikke? Det er sindssygt, at jeg får lov til at stå på så længe, ikke? Altså, nothing will happen, man siger. They'll be fine. They'll pay their bills. Ja, det kan også godt være. Men jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke, hvordan at den ikke bare er sikkerhed, vel? At det ikke bare er sikkert, at de ryger ud, vel? At de ikke bare ryger ud med det samme. Men ved du hvad? Fuck it, babe. Lad os se, hvad der sker. Jeg synes, det i hvert fald er en stor dag og et skridt i den rigtige retning. Og så må Premier League, hvis Premier League skal være en saved liga, så skal City jo udelukkes for ligaen for altid. Ja, det skal de jo. Og som sagt, alle stats med Aguero's mål og så videre, alle titlerne siden 2008, de skal, nu vandt de så først i 12, hvor det ikke er 12 det første valg, men det skal så bare fjernes med det samme, ikke? Og lad os se, hvor spillerne de kan holde fokus. Der er jo krise i sig, de spiller jo elendigt jo, du ved, ikke? Og sige, det er blevet nemmere at stoppe nu, hvor de har Haaland på toppen og så videre. Selvom Haaland scorer mange mål, så scorer City ikke flere mål, end de gjorde sidst, og det er nemmere at score mod City, de inkasserer flere mål og så videre. Så det bliver spændende, ekstra spændende at følge Citys kampe nu. Men nu ved offentligheden i hvert fald godt, hvad Manchester City er. Dem, som ikke er inde i stoffet, de ved i hvert fald, hvad Manchester City er. Det vi andre har vist længe, det ved I hvert fald nu. Og også og nu ved lille Torkild det også i 3. klasse. Han ved det også. Ellers så skal hans far nok forklare ham det, ikke? Lad os se, hvad sker med Manchester City. Men smid mod. Og hvis, lad os sige, de vinder Premier League i år, jamen så lad dem vinde Premier League i år. Who fucking cares, du ved. Det er ligegyldigt. Så lad os bare blive ved med at se den her joke liga. For det har jo været en joke liga lige siden af City. Og Chelsea har gjort deres indtog i ligaen, du ved, ikke? Der, så har det været rigtig, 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 rigtig pisse, hammerende klamt, mine damer og herrer. Men jeg siger det, verdens klamteste klub, jeg har sagt det mange gange jo. Lad os se, hvad der sker. Der kommer ikke til at ske noget lige i dag, eller i morgen, kommer ikke til at ske noget lige nu. Men som jeg lige, vi har lavet lige rundt af med det, der skal ske, det er, at der er en hyggetrøje, som skal udpege 3-4 andre board members, og så skal de sidde og have en hyggeretssag bag lukkede døre. Og så kommer der resultat ud af den retssag, og så kan de så appeale den én gang inde i den retssag, og så skal han så udpege nogle nye igen. Ham den samme missekat, ham der har magten, han er Rosen, et eller andet hedder han. Og så skal de så lave en endelig beslutning, hvad skal der ske med City, og City vil selvfølgelig connecte den med
de dyreste advokater, der findes i landet. Det er jo klart jo ikke. Og advokater, forsvarsadvokater, de handler jo om, at de skal handle i forsvarsadvokater, de handler jo kun om én ting. At de skal få det bedst mulige resultat for deres klient. Det er jo det, forsvarsadvokater lever på. Hvis de er morder eller whatever personen har gjort, jamen så skal de jo prøve at få det bedst mulige resultat for den person. Det har ikke noget med virkeligheden at gøre. Det handler om at sætte spørgsmålstegn ved, at er blevet nu gjort ordentligt det her, eller slå Peter Madsen hende der ihjel i ubåden. Var han overhovedet i ubåden, du ved? Var der overhovedet en ubåd? Findes ubåden overhovedet, du ved? Jamen, han var der jo ikke der. Han var der jo ikke. Hun var selv taget i ubåden. Ja, hun var alene. Du ved, hvordan det er. Ikke? Altså, du ved, hvordan det er. Det har ikke noget virkelighed at gøre. Det er noget jura, pis, du ved, ikke? Men når selve ligningen sigter med til at sige for alle de her ting, at hvis de så ikke kan lykkes dem at få dem dømt for det, og smide dem ud af ligningen, som minimum. Der er ikke noget, der hedder fratræk point. Der er ikke noget, der hedder give dem en bøde. Det er ikke noget, der hedder. Det hedder altså, mine damer og herrer, det er ud af Premier League, og det er ikke bare en championship, det er helt ud. Og klubben skal sige, hvis klubben overhovedet skal fortsætte, hvilket jeg ikke synes, den skal, så er det et helt nyt reset ned i den laveste engelske liga. Og ejerne selvfølgelig også ud, eller i fængsel, whatever. Det er sådan set ligegyldigt. Det er det størst mulige reset, det skal være. Fordi i de 14 år, hvor de har snydt, der har de ikke bidraget til noget godt til ligaen overhovedet. Man har snydt, så det driver, og det her, det er bare kun, det her, de her ting, vi læser nu, nogle af de ting, det er jo kun nogle af de ting, vi får at vide jo. Det er jo kun det, vi ved, vi kender jo ikke alt. Vi kender jo ikke det hele, så skal man sætte sig ind i alt, hvad der sker, så skal man ind og læse paragraferne og så videre. Og så bliver det fucking tungt, og så skal man ind og læse, hvad det er for nogle paragrafer, de har rykket og så videre. Og så kan man lige så godt læse jura, og så kan man lige så uddanne sig til at tage advokat, og så bliver det fucking hul i hovedet, du ved, ikke? Så ja, lad os se, hvad der sker. Det bliver spændende. Vi opdaterer, når der sker noget nyt, men jeg har lige brug for lige en par to, for ligesom at sige, hvad det er, der kommer til at ske, for nu har jeg også set nogle videoer siden sidst, ikke? Næste skridt, det er, at de skal mødes her bag en retssag for lukkede døre. Det skal de så gøre her i år på et tidspunkt, på et eller andet tidspunkt i år, og så får du så at vide, hvad resultatet bliver, når Premier League offentliggør det, og ikke et sekund før. Og den kunne blive appealet en gang inde i deres eget lille hygge lukkede system, og så, når den er blevet appealet der, som den selvfølgelig bliver, så kommer det endnu et resultat, som så ikke kan blive appealet. Det er ikke noget, man kommer over til en anden instans. Det er Premier League selv, der står for det. Så det er det, der er næste skridt. Det vi så kan håbe på, det er, at Guardiola trækker sig, eller spillerne strækker, eller endnu bedre, de andre klubber, alle de andre klubber i Premier League, går sammen og aftaler, ved du hvad, der er ikke nogen af os, der kan acceptere at spille nogen kampe, før City er blevet smidt ud, eller at det først siger, at I ikke kan få lov til at spille nogle flere kampe. Det vil jo være et powerful message, en powerful besked at sende fra Premier League-klubberne, at vi, de 19 Premier League-klubber, som er herinde, vil ikke finde os i, at Manchester City kan få lov til at spille videre med de her anklager, der kører. Det vil være et powerful statement at sende. Det siger de, at vi spiller ikke flere kampe, før at møgsvinene er røget. Okay, baba? Husk at holde den gode tone i kommentarerne, for vi under for kommentarerne. Husk at holde den gode tone i kommentarerne, ellers så fjerner vi dem igen. Okay, baby, lad os se, hvad der sker med contenten med det her. Det er fandme stor. Holy shit, nej. Det er ligesom en Super League. Og det er derfor, man har en fodboldkanal, for der sker altid et eller andet bindegalt i fodbold. Ej, der sker altid et eller andet fuldstændig vanvittigt. Så snart der kommer en fornuftig hvis sådan der kommer en eller anden ny take, eller en eller anden lækkerhed udtalelse, et eller andet, så laver jeg en ny video med det, for det her emne, det er pissehammer lækkert. Husk at holde en god tone ned i kommentarerne. Vi ses. Hej.